Hej. Jeg vidste, du ikke kunne lade være. Okay, jeg hedder Malene, hun hedder Sabrina. Vi vil godt lave en vlog. Velkommen til vores vlog. Med V. L-O-G. G-S, ja. Okay, rolig nu. Det er første gang, vi laver den. Så vi vil ikke høre nogen hadekommentarer. Og det er det der med, ej, bare nogle trunder og billige lyd og alt det der shit der. Altså undskyld mit sprog, men seriøst. Men helt seriøst. Ej, det er mere, det her er dybt seriøst. Vi gider ikke høre på de der piger der kommer, ej, bare for meget makeup på og sådan noget. Okay, jeg plejer at sælge. Det er sådan her, vi er, okay. Men hun der, hun plejer ikke så meget makeup på. Det plejer jeg nok heller ikke. Det kan jeg bare ikke komme af igen. Vi skal bare lige lege fil over sådan. Ikke fordi vi har noget mod hende, men altså. Nej, vi har chokolade i ansigtet på hende. På hende. Det gør man sgu da ikke, altså. Men vi vil bare sige, prøv lige se den over der. Velkommen til vores vlogs. Velkommen til vores vlog, ja. Håber I vil følge med, så tryk like. Det er jeg højere end en. Tryk synes godt om, eller like, hvis I vil følge med. Hold nu kæft med det der. Så laver vi nogle flere videoer, vi sætter ind om vores venskab og vores mennesker, hvor du venner. Og alt det der shit der. Ja. Jeg har ikke flat hår i det. Det er der, hvor mit hår det er så krøllet. I hader mit hår. Men tak fordi I gad kigge. Hej hej.